Velkommen til en kort præsentation af Output Management til forretningssystemer. I er sandsynligvis ved at introducere nogle nye forretningssystemer, eller I har modtaget nye krav fra markedet til forretningsdokumenter. Under alle omstændigheder så vil du få glæde af at kigge med på det her webinar, hvor vi vil fortælle lidt om de fordele og de udbytter, man kan få ved Output Management til forretningssystemer. Det er relevant for dig, der gerne vil have et Output Management system, der tilgodeser de ændringer, der kommer til forretningsdokumenter undervejs, men også som kan vedligeholdes af jeres egen organisation uden at være programmører. Det er uanset om det er jurister, om det er forretningsfolk eller om det er superbrugere. Mit navn det er Lennart, og jeg vil følge jer hele vejen nede fra højre hjørne, hvor at I også efterfølgende har mulighed for at stille spørgsmål. LaserNet er udviklet til at håndtere forretningsbreve, og det er Tabella, der implementerer løsningerne. LaserNet er et Output Management værktøj, der kan håndtere mange forskellige backend platforme, medlemssystemer, finanssystemer, konvertere dokumenterne til det rigtige format, så de ser ensartet ud og leverer det ud til kunderne af den rigtige kanal. Der er mange forskellige kanaler, man kan levere dokumenter i. Nogle af kanalerne kan indbefatte, at der skal attachments på, meddelelser, der skal med, og nogle kanaler kan være e-mail, det kan være e-boks, det kan være elektroniske kanaler. Alt sammen kan håndteres uden at man skal kode i backend-systemerne. Ydermere så kan man selv vedligeholde dokumenterne uden at være uddannet programmør og dermed gøre det kundetilpasset. Uanset om forretningsbreve og forretningsdokumenter skal ud til B2B eller B2C, er det utrolig nødvendige dokumenter for at gøre forretning. Det med at lave forretningsdokumenter og forretningsbreve, det har ikke kun noget med udseende at gøre. Der er også en masse andre forhold, man skal tage højde for. Det er noget af det, som Tabella leverer viden om i forbindelse med en implementering. Det kan være regler, som har noget med kunderne at gøre, noget med produkterne at gøre, men der kan også være nogle legal rights, nogle forskellige grundlæggende forskelligheder i de forskellige lande, eller inden for forskellige forretningsområder, som man skal vide noget om, for at kunne levere den slags løsninger. Det er sådan, at tidligere der gik det meget ud på, hvad forretningssystemerne kunne levere. I dag går det i højere grad ud på, hvad vil kunden gerne modtage og af hvilken kanal. For eksempel ser vi inden for en række brancher, herunder finans, at kunderne kan vælge flere forskellige kanaler og få tilsendt dokumenter på. Nogle vil vælge e-boks, nogle vil vælge e-mail, nogle vil kommunikere via sms. I virkeligheden er det, der er vigtigt, det er, at kunden er i centrum. Kunden føler, de er i centrum, uanset hvad backend-systemerne de kan håndtere. En anden trend, som vi ser, det er, at kunderne ønsker ikke at blive forstyrret af unødige handlinger eller unødig information. Tingene de skal blive fikset automatisk. Automatisk kan man lægge dokumenterne de rigtige steder og forstyrre kunderne mindst muligt, så de føler, at de er i en seamless og proaktiv organisation. Vi har samlet vores erfaringer omkring forretningsdokumenter fra forskellige backend-systemer inden for finans, inden for organisationer, inden for forsikring, som er meget dokumenttunge organisationer, har vi samlet nogle erfaringer for i vores Solution Guide, som vi har baseret denne her præsentation på. Udover vores Solution Guide, så har vi udviklet vores Best Practice implementering fra Tabella, der hjælper med at implementere på et højere niveau, så man ikke starter forfra hver gang. Vi kalder det Tabella Best Practice og har samlet en masse erfaring, der vil hjælpe jer til at implementere en Output Management løsning. Tabellas konsulenter har også bidraget med agendaen i dag og med indholdet i Solution Guiden, og det er typisk konsulenter, som har mange års erfaring fra tilsvarende virksomheder. Kigger vi på de dokumenter, der er relevante inden for organisationer, finans og forsikring, så har det typisk noget med kundebreve at gøre eller finansdokumenter. Og det er lige præcis nogle af de ting, som er utroligt vigtige, at de er korrekte, men som også kan indeholde mange forskellige krav, både for kunderne, men også omkring lovgivningen. Når vi taler kommunikation med kunder eller med medlemmer, så er det ofte vigtigt, at man kan gøre det på kunderne og medlemmernes vegne. Det vi gør med Output Management, det er, at vi tilpasser kommunikationen, så den passer til både jeres corporate image, men som det også passer til kundernes behov og den kanal, de ønsker at anvende.
En af de væsentligste kanaler at kommunikere med kunder og med medlemmer på, det er via e-mail og sms. Lasernet har en mulighed for, at man kan tilføre både materiale til den kommunikation, man har, men også at formatere dokumenterne, så de passer til behovet, både for indholdets skyld, men også for medlemmets skyld. Samtidig så integrerer vi med alle medlemssystemer, og vi integrerer med alle e-mailsystemer, sådan så at vi får en smart og en individuel udsendelse af e-mails. Med Lasernets e-mail-funktionalitet kan man tilføre intuitive link med kundedata, som bringer kunden ind det rigtige sted, hvis de klikker på et link. Ydermere kan man lave responsive e-mails, sådan så at medlemmet eller kunden kan klikke, og nogle handlinger vil derefter ske. Ved udsendelse af kundebreve og finansdokumenter kan det være meget relevant at vedhæfte en ekstra fil, et ekstra tillæg til selve hoveddokumentet. Det sikrer, at man kan kommunikere på flere fronter, og det her med at håndtere attachments, inklusiv data, ekstra data, det er noget, som gør dokumentet meget mere værdifuldt. Man kan starte simpelt med dokumenter, der er relativt simple, og så kan man tillægge mere og mere funktionalitet, sådan så at dokumenterne udvikler sig til at blive mere kundeorienterede og indeholde meget mere kundevenlig information. Når det drejer sig om forretningsbreve, så er det utrolig vigtigt, at de dels har det rigtige indhold, og det er både fraser, men det er også data for baggrundssystemerne. Vi har et værktøj, et add-on værktøj til Lasernet, der kan hjælpe jer med at vedligeholde og udvikle standardbreve. Udover at vedligeholde og udvikle standardbrevene, bruger vi Lasernet til at producere brevene, distribuere brevene og sende dem til den rigtige modtager i det rigtige format. Det er sådan, at alle uddannede superbrugere i forretningen selv kan vedligeholde løsningen. Det kræver ikke programmørviden, og det kan spare jer for rigtig mange regninger til fremtidig vedligeholdelse. Man kan fordele vedligeholdelsen til flere forskellige roller i organisationen. Det kan være jurister, sagsbehandlere eller andre folk i forretningen, som ved, hvordan brevene skal anvendes og ved, hvordan brevene skal stykkes sammen. Det kan fx være jurister, det kan være superbrugere, og det kan være mennesker i forretningen, som ved, hvordan forretningsbrevene skal håndteres. Simpel håndtering, nem vedligeholdelse, fordel ansvaret, det er nogle af de fordele, der er med Lasernet One-to-One. Nogle typer af standardbreve, som man gerne vil sende ud til mange forskellige typer af modtagere, det kan være pensionsoversigter, det kan være aftaledokumenter, det kan være lejedokumenter, subscription-dokumenter, det kan være rapporter, som man gerne vil have standardiseret, både af legale årsager, men også af kundeorienterede årsager. Man kan som sagt vedligeholde det centralt og bruge det bredt i organisationen. Det kræver ikke en programmør eller en Word-haj at vedligeholde dokumenterne. Det kræver blot, at man kender forretningslogik og at man kender til Word. Der findes en Lasernet Media Client, som man kan anvende til sin løsning. Den fungerer som en mellemstation, hvor man kan lave integrationer, eller hvor man manuelt eller semi-manuelt kan vedhæfte flere data eller flere attachments til en forsendelse, inden man sender det ud til modtageren. I en række finansvirksomheder, medlemsorganisationer og forsikringsselskaber, der har man IT-systemer fra gammel tid, fra nutid, og man er også i gang med at implementere nogle fremtidige løsninger. Det kan være vanskeligt at udveksle data mellem dem, uden at programmere alle mulige mærkelige integrationer. Med Lasernet kan man faktisk have en integrationshub, der udveksler data fuldstændig seamless mellem de her forskellige systemer, og det gør det meget enkelt og enklere end at vedligeholde gamle systemer. Indbygget i løsningen er også muligheden for at udveksle elektroniske dokumenter. Det kan være elektroniske dokumenter i alle mulige dataformater, men det kan også være i kombinationer af formater af data og grafiske dokumenter. Et eksempel på det kunne være e-boks, integration med e-boks, som jo både er noget med noget PDF og noget med noget XML, men det kan også være alle de internationale standarder, vi har inden for elektroniske dokumenter. Den funktionalitet er standard i Lasernet Output Management. Meget ofte ønsker man dokumenter sendt afsted automatisk direkte fra forretningssystemet. Der er andre typer af dokumenter, man ønsker lige at gennemse, inden man sender dem,
eller man ønsker måske at køre batch-orienterede afsendelser. Til det formål har vi udviklet det, der hedder Lasernet Client, som giver mulighed for, at vi pauser dokumenter, kontrollerer dokumenter, inden at vi afsender det, enten enkeltvis eller i batch. Lasernet Client følger med i standardløsningen. Brugen af eksterne konsulenter er ret udbredt inden for finans, forsikring og organisationer. Derfor så kan det være ret vanskeligt at holde styr med forbruget af ydelser, forbruget af kost og forbruget af ressourcer. Her kan Lasernet samkøre data fra forskellige datakilder, producere rapporter, der giver overblik og sørge for at distribuere dem automatisk. Der findes en række sager, når vi snakker cybersikkerhed, hvor at virksomheder er blevet kompromitteret ikke bare på deres netværk, men også på deres dokumenter. Det kan fx være afsendelse af dokumenter med et beløb på, som bliver ændret, et kontonummer, der bliver ændret mellem afsendelse og modtager. Her kan vi hjælpe. Det kan vi gøre ved hjælp af noget funktionalitet i Lasernet, der ikke bare formaterer dokumentet, men som også pålægger det en digital signatur og eller krypterer dokumentet. På den måde kan vi hjælpe jer med at øge datasikkerheden og modstå cybercrime. Når dokumenter bliver skabt, er det meget vigtigt også for de fleste dokumenters vedkommende, at de også bliver arkiveret. Her kan vi hjælpe med et elektronisk arkiv, der ikke bare kan gemme dokumenterne fra én datakilde, men som kan gemme dokumenter fra mange forskellige datakilder. Det elektroniske Enterprise arkiv, som er en add-on til Lasernet, kan anvendes til alle typer af systemer. Ved at samkøre dokumenter fra flere forskellige systemer og give adgang fra et system, så gør man det enkelt for en bruger og få tilgang til informationer og dokumenter, uden at man skal logge ind i mange forskellige systemer. Ydermere er det muligt med vores arkiv at tømme gamle dokumenter og gamle data fra gamle systemer og hælde det over i nye systemer. Det betyder, at man tidligere end ellers måske kan slukke for gamle og forældede ERP-systemer. Der er 5 ting, man skal huske, når man skal indføre et nyt ERP-system, eller et forretningssystem, eller et medlemssystem. Det er, sørg for at automatisere processerne, strømline dokumenterne, gør dem kundeorienterede, sådan så at det er modtagerens behov, der kommer i fokus, og ikke ERP-systemet eller backend-systemets behov, der kommer i fokus. Lad være med at kode i systemerne. Undlad at tilrette baggrundssystemerne. Det kan man anvende Lasernet til, sådan så at indholdet er tilrettet til modtageren. Endelig er det vigtigt at tænke på, hvordan vedligeholder man sine dokumenter. En central vedligeholdelse, en simpel vedligeholdelse, som ikke kræver programmører, det er fremtiden. Tabella har mere end 500 kunder, der anvender Lasernet Output Management. En række af dem er inden for bank, forsikring og organisationer. Og nogle af dem har vi faktisk lavet en kundecase for. Her har vi en 3F kundecase og en teknisk landsforbund case, som man kan gå ind og læse på vores hjemmeside. Her kan man læse, hvordan Lasernet er med til at automatisere organisationen, øge kvaliteten og sænke kost og vedligeholdelse. Når man indfører et nyt system, så er der mange ting, man skal tænke på. Blandt andet det med vedligeholdelse, det med at komme hurtigt frem til et resultat, men frem for alt tilpasning til markedet og til kunderne. Hos Tabella, der kan vi hjælpe jer med dels vores best practices, hvordan andre kunder gør, men vi kan også hjælpe jer med at forenkle implementeringen og vedligeholdelsen af systemerne. Jeg håber, du synes, det var interessant, og jeg glæder mig rigtig meget til at høre fra dig. Du kan kontakte os på vores hjemmeside, eller direkte til mig på e-mail lg@tabella.com. Tak for din tid.